Vi mente jo ikke noget ondt med det. Philip og jeg ville bare opfylde Babettes bøn. Og nu... Jeg kan ikke engang stige vej for at drikke. Eller spise. Si vous ne me prenez pas votre service, je n'ai plus à mourir. Rester væk nu. Jag reser bort för alltid. Får aldrig se er igen. Savner de slet ikke Frankrig? Den eneste forbindelse med Frankrig en lotterisætte. Hun er dygtig. Varerne kommet vel frem. Det er da jo ikke vin. Clos Vougeot 1845. Jeg vil lave en franskmiddag. En vrai dîner français. Det er det bestemt virkelig god 1860. Jeg tror bestemt, vi får sne hele dagen i morgen. I paradis vil du være den store kunstner. Nu er vi champagne. Det må være en slags limonade. For jeg har i aften lært, kjære, at i vår sköna värld är allting möjligt.